Hej og velkommen til Lægrej.dk. Jeg vil gerne lige vise, hvordan du sætter et lægeblad fast på et lægedrag. Sådan der. Der er lige det sjove ved det hele er, at der er fire ting, vi skal have i to hænder. Lægeringen, røvnøglen, lægebladet og lægedraget. Der er et hul i lægedraget her. Det skal være i der, hvor dutten her, vorten den er på lægebladet, den skal ind. Men jeg kan lige lade tingene hvile sådan her. Jeg tager min lægering. Skruerne har jeg skruet op, så der er plads. Jeg sætter mit lægeblad ned i hullet, der er i lægeringen. Holder på lægedraget her, og så skubber det hele nedover. Sådan. Og jeg vil kunne se, at det godt kan sådan slaske lidt i det hele, men det skal man ikke tage sig af i første omgang her. Nu tager jeg de to skruer. Først den ene. Sådan. Sådan. Nu har jeg sat dem løst fast. Før jeg spænder dem helt, skal jeg lige prøve at se, om lægebladet er indstillet korrekt. Så tager man lige, sætter den ned i jorden. Jeg har herinde ved hælen på lægebladet. Sådan der. Så tager jeg lige, og, eller hælen er jo her, men på det eneste er lægebladet her. Sådan der. Så holder jeg min finger. Det skal man lige passe på, man ikke skære sig. Jeg kunne også godt bruge den her, men højden er det vigtigste. Holder her, så svinger jeg lægebladet ud. Og jeg vil kunne se, at spidsen den er et godt stykke under. Hvor meget skal den så være under? Ja, det kommer lidt an på, hvorfor en type lægeblad det er, og hvorfor en type arbejde, man skal lave. Det her er sådan et mere orientalsk type lægeblad, så spidsen er bukket lidt mere, end på lidt mere sådan lige eller straight lægeblad. Så derfor må spidsen gerne være lidt længere nede på denne her. Men, vi kan se her, ud sådan der, den svarer til cirka en 4 fingre. På et haveblad eller et engblad, der er lidt mere lige. Der er vel et 3 cm blad. Der vil spidsen skulle være lidt længere nede, men cirka en 2 fingerspidser. Eller cirka bredden på 2 fingre. Nu strammer jeg lige. Og når man strammer, skal man stramme godt. Først den ene. Så den anden. Indtil man er helt sikker på, at det sidder godt. Ville jeg have haft korrigeret en lille smule på indstillingen der, så skulle jeg bare, inden jeg strammede dem der helt, lige have korrigeret en lille smule på det. Generelt kan man sætte spidsen lidt ned, hvis det er noget kraftigt, noget man skal gå og skære af. Hvis det er lidt lettere, så kan man eventuelt tage den op. Man finder lige en god position. Det kommer også lidt an på, hvem man er og hvordan man bevæger sig, når man kører med lægen. Så det synes jeg bare det. Men der er lige en sikkerhedsting, som jeg synes, der er nok så vigtig. Fordi nogle af jer skal jo skille lægerne ad igen. Og så er der en ting, der er meget vigtig. Hvis jeg skal skrue den op, må jeg aldrig gøre sådan der. Når en skrue skal skrues op, så skal nøglen være op. Op, op. Det er nemt at huske. Så jeg gør den vej, når jeg løsner. Hvis jeg gør sådan, så kan der være lidt snavs inde i den der. Den har måske siddet på længe. Så er den lidt pludselig stram. Hvis jeg holder med fingre her, og den smutter, så kører min finger hen ad lægebladet. Nu siger jeg det, inden nogen kommer til at gøre det. Jeg er helt sikker på, at hvis nogen de gør det, så husker de det for eftertiden. Og jeg har set resultatet af en, der gjorde det. Det var ikke sjovt. Så, det er en af de vigtigste ting omkring lægen. Men sådan sætter du den på. Nu laver jeg en lille break, fordi nu henter jeg lige en trækile, fordi det er der nogen, der har spurgt om, hvad bruger man den til? Den, der følger med, når man kører et ordbo-lægedrag. Så den henter jeg lige. Ja, så er der en. Nu har jeg hentet en trækile. Og hvad er den til? Jo,
hvis jeg skal skære på en skråning op ad bakke eller ned ad bakke, så kan den her være rigtig rar. Den skal jeg have monteret inde imellem læbladet og lædraget her, så læbladet bliver en lille smule mere stejlt. Og når det bliver en lille smule mere stejlt, så ryger spidsen ikke så nemt i jorden. Så det kan være en rigtig god ting. Men når jeg skal montere den, så kan jeg lige så godt vise den anden måde, at man kan sætte det der sammen på. Fordi nu er det hele fem ting, jeg skal sætte sammen, og der kan det være en fordel at have lidt hjælp med noget støtte. Det gør jeg nede på jorden. Det vil jeg lige vise. Jo, nu har jeg sat mig ned. Det gør det lidt nemmere, når man skal håndtere så mange ting på én gang. Også når sådan læbladet, det er så skarpt. Men jeg løsner lige. Selvfølgelig med nøglenpegen den der vej. Så jeg lige skiller den ad. Sådan. Ja. Sådan der. Så. Nu skal jeg min kile i. Den tykke ende skal pege ned for enden af ledraget, og den tynde ende inde her mod vorten. Nu kan jeg lige åbne her. Stikker jeg min kile ind. Sådan der. Nu sidder den her. Jeg må aldrig komme så langt ind, så den kommer af vejen for den vorte, der sidder nede i hullet. Og så skal jeg lige finde den rigtige indstilling. Det var her. Jeg satte den i midten før. Jeg satte den i midten. Sådan der. Så tager jeg lige og strammer til. Og ligesom før. Strammer til. Først den ene. Og den anden. Sådan. Jup, så er det godt til. Så sidder det godt fast. Og stadig igen med, ligesom før, med leringen så langt op imod enden som overhovedet muligt. Så er den klar til at skære i græsset på en skråning. Jeg kan så også godt gøre med det her, men meningen er, at den er til skråninger. Så vil jeg afmontere den. Kilen. Løsner jeg lige. Sådan. Tag kilen ud. Sådan. Sætter mit læblad, som jeg havde før, korrekt. Og strammer. Ja. Sådan. Der. Strammer godt. Strammer godt. Strammer godt. Sådan der. Fint. Så er jeg klar til at kunne gå og skære græsset. Det var det. Sådan sætter du et læblad på et lædrag. Så god fornøjelse, siger jeg, og lægrej.dk. Tak skal du have. Sådan kan du tjekke, om dit læblad sidder korrekt. Jeg har tegnet et mærke her. Der er der et mærke. Så tager jeg en lig, så svinger jeg den tilbage. Og der kan I se, at det punkt er. Nu skal jeg lige tegne her, sådan her. Det punkt her. Det er under. Nu vil nogen nok sige,
Det der, det var meget langt under. For det er almindeligt, skal vi sige, et 60 cm blad eller noget lignende, så skal afstanden være sådan til almindelig slående. Det her, det er en 75'er, og man siger gerne, at for hver 10 cm blad er længere, så må spidsen gerne være cirka en fingerbredde mere under endnu. Og I kan se, at den her, den er en del under, men det er fordi, det er et meget krumlæset blad, og så må den godt være lidt længere nede endnu. Og jeg har ovenikøbet sat min lidt længere ned, fordi så kan jeg skære lidt kraftigere hø. Så sådan kan man korrigere det lidt. Skal man slå noget, der er lettere, generelt lettere, så kunne jeg løsne de to skruer her. Og så få spidsen lidt længere op. Så kan jeg tage lidt dybere skår ad gangen og tage lidt mere for. Sådan kan man gå og lege med sine ting. Og du finder din egen indstilling også. Og under der. Så enkelt er det. Så god fornøjelse.